Og der er en lille velfærdshytte, som man kan gå til og overnatte. Og vi vil lige have nogle nærbilleder af besætningen. Her har vi John, som er Sørens far. Her har vi Søren. Ja, her har vi Sørens mor. Som hedder Hanne. Jeg har lige glemt et øjeblik. Prøv lige. Jeg hedder Ine. Ja. Ja. Godt kalde din dog, fordi de skifter hele tiden. Ja. Nå, det var alt for den lille film, vi skal tage.